sker torsdag i Esbjerg lige med motorcykeltræf i centrum af byen. MC Road Riders står igen i år i spidsen for arrangementet, der har kørt i over 20 år. Sker torsdagens motorcykeltræf er for mange entusiaster startskuddet på årets motorcykelsæson. Både klubber og private motorcykelentusiaster fra hele landet er kørt til Esbjerg for at deltage i det hyggelige arrangement. Jeg kommer herned, fordi at det er dejligt at komme ned og se alle motorcyklerne og se, ja, i det hele taget se på de forskellige motorcykler og se hvor glade folk de er her i foråret. Man får jo kulder af at komme herned, så det er grunden til, at vi kommer herned. Det gør vi, fordi vores klub den hører hjemme i Esbjerg, og så har vi været heroppe nu i de sidste 5-6 år som en start af sæsonen, vores køresæson. Det gør vi ved at mødes heroppe. Vi mødes nede ved havnen, og så kører vi herop, og så går vi ind og spiser. I år der skal vi spise over Britannia og få en brunch. Så ligesom så er vores officielle sæson i gang. Ja, men nu er vi her jo igen. Det er MC Road Riders, som holder det her årlige tilbagevendende straf. Og vi sørger for i samarbejde med politi og hjemmeværn, og så laver et arrangement, hvor motorcyklerne er fra hele landet i princippet, men selvfølgelig meget fra nærområdet, der dukker op, kommer og kan få en dag, hvor man ligesom, hvor det hele handler om motorcykler, og man taler om teknik, krom og hvad der ellers er. Og der kommer rigtig mange motorcykler, men det er jo selvfølgelig vejret, der afgør, om det bliver en fantastisk dag, eller om det bliver, nogen vil kalde, middelmåde i dag. Der er forskellige typer motorcyklister, men det her vejr kan vi jo, det kan vi ikke være bekendt at klage over. Motorcykeltræffet har siden begyndelsen i midten af 80'erne vokset sig større og større til den folkefest, som det er i dag. Hvor mange tusinde nysgerrige er rundt og kigge på maskinerne. Hvor mange besøgende og hvor mange motorcykler der er, kan være utrolig svært at sige, da træffet traditionelt set aldrig har tilmeldinger. Det er svært. Det er helt afhængigt af hvor langt de kommer fra. Men altså, må ikke der lyde hurtigt, de kommer en par tusind eller tre, hvis ikke der er mere med sådan vejr her. 5.000. Nej, det tror jeg. 2.000. Vejret er jo godt, så det kan godt blive mange. Op til 1.500, jeg er ikke helt sikker. 2.500, vil jeg gerne prøve, der er. Årets træf er et stort tilløbsstykke, og de fremmødte er ikke i tvivl om, hvorfor der er mødt så mange op i år. Jeg tror, der er mange, og det er jo fedt, fordi det giver jo også folk et andet syn på motorcyklister. Altså, hvor de ligesom kan komme ind og se, at vi egentlig bare er ude på at hygge os og have det sjovt, ikke? Og det er lidt vigtigt at få det bredt ud, ikke? Så jeg synes, det er et kanon arrangement. Motorcykeltræffet er og bliver en vigtig del af påsken i Esbjerg. Det er med til at sætte Esbjerg på landkortet og give de mange tusind mennesker en fantastisk dag. Nu det her træf, det har kørt siden midten af 80'erne. Der er rigtig mange medlemmer, der har været i klubben igennem tiderne, som har gjort en kæmpe indsats for, at det her det kan fungere. Og jeg synes også, at Esbjergenserne generelt kan være stolte af, at de laver så et kæmpe arrangement. Altså, de møder op her og kigger på motorcykler og har en rigtig god dag. Det synes jeg sådan, man kan godt lide at have den der Esbjerg, ikke rygmærke, men vesten på i dag, ikke? Og så sige, det kan vi være stolte af, det her.